For at tilføje et nyt billede eller en video i WordPress, kan du gå ind i mediebiblioteket. Tryk herefter på Tilføj ny. Du kan uploade billedet enten ved at trykke Vælg filer eller ved at trække og slippe billedet. Når billedet er uploadet, skal du tilføje billedtekst, alternativ tekst samt beskrivelse. De skal alle tre være sigende for billedet og det indlæg, som billedet skal bruges til. Du har også mulighed for at uploade et billede, mens du skriver et indlæg. I højre side finder du indlæggets thumbnail, hvor du skal trykke på Vælg udvalgt billede. Når du trykker her, kommer du ind i mediebiblioteket, hvor du igen har mulighed for at uploade et nyt billede. Husk at tilføje billedtekst, alternativ tekst samt beskrivelse. Du kan også ændre titlen på billedet, hvis du ønsker det. Det er vigtigt at tilføje disse ting for at Google kan læse billedet, og Vital.dk kan findes på Google. Når du er færdig med at tilføje teksten, trykker du på Vælg udvalgt billede. Billedet er nu tilføjet indlægget. I denne video er billedet alt for stort. Den størrelse vi bruger er 800 x 450 pixels. Det skal være fikset inden billedet det bliver uploadet til WordPress. Du har også mulighed for at udskifte billedet, hvis du ønsker det. Klik på Fjern udvalgt billede og vælg det billede, som du ønsker indlægget skal have.